Jeg valgte at tage en VAR-uddannelsen her på Aalborg Universitet, fordi at jeg for 10 år siden havde taget en HD i finansiel rådgivning. Og det havde jeg oplevet som en meget positiv oplevelse omkring blandt andet det her med, at hvis man yder en vis indsats, så var der også et stort engagement for underviseren til, og så kan man sige guide en igennem, og så gøre det, at man virkelig fik en udbytte ud af det. Altså jeg har fået mange kompetente undervisere, og mange undervisere også, der er meget interesseret i, hvordan det fungerer i praksis. Ikke de tykke teoribøger nødvendigvis, som vi ellers læser, men også undervisningen handler omkring praksis, og det er faktisk også det, mit hjerte banker med så. Jeg får meget inspiration, jeg får mange ting, jeg får måske noget, der ikke sådan passer helt ind i en bankhverdag, men jeg får utrolig meget inspiration sådan til nogen, hvor jeg kan tage, kan man sige, nogle vigtige eller nogle delkomponenter ud af, og så sige, det her, det kan jeg faktisk tage direkte hjem og så bruge. Det bedste ved at læse MBA, det er jo nok nærmest at så komme ud og så møde de der andre mennesker, der sådan, altså også gerne vil. Alle vil jo gerne, og alle er kan man sige, en positiv form for ambitiøse, og vil gerne hinanden det bedste. Man har også et godt netværk, og det bliver sådan set stærkere og stærkere, jo længere vi kommer hen på uddannelsen, kan man. Jeg tror, mange de kan læse MBA, og jeg tror også, langt de fleste de vil komme igennem MBA. Det kræver nok en hel del flid, og kan man sige, vil man lægge timerne i det, så tror jeg, at 99 ud af 100, så lige kunne komme igennem. Der er nogle perioder, hvor det er meget presse. Men altså, heldigvis så kan man se, at om 1-2 måneder, så er der lige en lille smule luft, og så er det sådan set det, der lige holder en i gang. Samtidig er det også attraktivt, det man laver. Man lærer også noget, man bliver klogere af det. Det er jo sådan det, der sådan er dilemmaet. Det er jo det der med, at man er presset på den ene side, men man kan også virkelig mærke, at man får noget ud af det på den anden side.